Velkommen til Stefans Hyggestue. Vi har nu fået fat i nogle rabonere, som vi skal prøve at spise. Som Chili Claus nok vil sige, det er en vindstyrke 15. Står der ikke 40? Det kan godt være det 40. Der står i hvert fald banken, der er meget stærk. Og han fortæller simpelthen også, at sjælen vil forlade kroppen, så det vil vi nu prøve. Det her, som han også vil sige, så tager vi lige en gang her. Hvad er det, du lov til at grine, inden du skal dø i? Ja, det er måske det sidste vers, jeg ved ikke. Sådan. Sådan. Vi skærer den første til Lindberg her. Jeg sagde den ikke om græs. Må jeg lige prøve luft? Ja, du må godt prøve luft. Så var lige ved at tabe den, det går sgu ikke. Så tager vi lige to her til Stefan. Jeg har DVD. Okay, det er godt. Det lugter altså lidt som pørefrugt, ja. Ja, men det er også. Jamen det er det, kan vi godt sige der. Det er ikke meget stærkere. Ja. Jamen skal vi bare skåle, drenge? Vi skal bare ned, fordi at I får det ikke over. 5 minutter? 15 minutter fik jeg at vide af min kære halvbror, som har prøvet det. At smager, det brænder lidt og sviger lidt på tungen. Men ved du hvad, det er vi ligeglade med. Så vi skåler her, og så er det bare ind med dem. Oj. Ja, det virker. Så der. Tak. Det er noget, der giver hår på brystet og sveder med igen. Det er helt 100. Værsgo. Jeg fik sgu varme her, det var godt nok. Men det brænder! Så de har fået deres skud. Jeg kan godt forstå. Helt sikkert. Jeg bliver nødt til at tage noget med. Det er mit mundvand. Hallo, dit håndvask er rundt. Hvor er I sjov. Oh, fuck. Det er fandme sidste gang, det her. Ej. Luk min næse. Ej. Kan du ikke finde noget? Men det går ondt, det her. Det går fucking ondt. Helt forkert derude. Helt forkert. Skid fra. Jeg er helt okay. Og det er klart nej. Hold dig. Hej. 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 Så er vi tilbage igen. Med to søde fyre, det må jeg skulle sige. De gik med til det. Ja, tak. Niklas, hvis du selv skulle vurdere, hvor mange stjerner vil du så give, ja, skal vi sige, den der lille habanero der? Jamen, jeg vil starte som vores gode ven Chili Claus, han vil sige, jeg giver den vindstyrke 15. Det skal han sgu have. Det er i hvert fald ikke noget, jeg gør igen. Altså, jeg siger bare... bare... Gør det. Det siger sgu bare.
Den satte fandme gang i røvhårene. Ja, det er godt. Det er godt. Virkelig For stærkt. for satan. Og hvis I er i tvivl, hvad det er, så er det den her satan her. God ligning. Altså, Abonner. God ligning. jeg er fandme glad for det. Det er jeg heller ikke. Men de andre, I skulle prøve det. Altså, Og det jeg vil siger sige 15 plus. Ja. Alle under børn. Ja. Farvel. Men er det ikke rigtigt? Men man skal prøve det på egen hånd. Det skal man. Man skal i hvert fald ikke bare gøre det selv. Nej. Jeg vil sige, gør det bare med 2-3 stykker. Ja. Og så bare noget mælk klar, altså. Mælk og kakao. Ikke vand. Jo, vand til at starte med. Det får de hardcore. Ja. Det siger vi ikke til nogen. Men det smager jo. Det brænder. Ja. Det smager sådan lidt af peberfrugt. Og så går den bare hen og sparker din smagsløg ned. Det kan jeg love dig for, at det gør. Faktisk for satan. Men sådan er det jo. Det er jo ikke for sjov, det her. Nej. Jeg svinger. Ja. Det er ikke for sjov, jeg har været ude på det toilet og hænge op på den håndvask 24/7. Det tog også kun en time at blive færdig i hvert fald. Og vi andre, vi spurgte og sprøjtede kakao og alt på skabslåge. Ja, men det er Hvor lang fandme... tid brugte på at bare komme? En time, siger jeg. En time Det- for at ramme os selv nogenlunde. Ja, men det Og fandt jeg... Lindberg, han har brugt sine første 30 minutter på at sidde og skide toilettet tyndt. Jamen, jeg har fundet ud af, at I har sådan gylpet op i mit væg, og det er fordi, jeg har taget dag igen. Ja. Nå, men skal vi sige, det var det? Så slutter vi herfra. Fucking kak. Yes, så er vi tilbage igen. Chili. Sjov. Alvorligt. Kan man sige. Så prøv. Det er ikke for børn. Ja, det er ikke til børn. Det er til fucking. Prøv den på egen hånd. Den 24. Hvad er det, der sker der? Der har vi fucking Travis G, Trumpstar Motherfucker og Anders Crown på byens bedste diskotek, Ground Zero. I've never seen